Parti. Vi kører. Jeg tror, Frederik kører lidt foran mig, fordi måske jeg kørt ned ad den her bakke en gang, men altså, gider ikke at falde, hvis I forstår. Ej, jeg har kun 8%. Men altså, jeg skulle bare lige filme den der bil der. Jeg kan desværre ikke lige at filme en nummerplade, men altså, bilen, den kan jeg sgu godt vise. Fed bil alligevel. Men altså, kommer der nogen bil? Jeg kommer! Shit, der var sand der. Jeg lige var vel. Jeg ved ikke, om jeg kan filme hele den her video, bare lige her. Fordi jeg har kun 8%. 9% har jeg nu. Hey Frede, har du nogensinde prøvet at se din telefon gå længere ned i strøm? Ja. Jeg har kun set det en gang før. Jeg har set det mange gange. Jeg har kun set det en. Men altså, er det ikke sygt, jeg har allerede filmet 1 minut af den her video. Det synes jeg sgu er lidt sygt. Men altså, vi kører. Vi kører julet. Ej, hvad fanden var det? Ved jeg, hvad sang der? Jeg prøver også lige noget. Frede, er du klar? Jeg prøver også lige noget. Jeg så I det. Skal det gøre det igen? Ja, hvis I ikke... Nej, I ved nok ikke, hvem det er. Han har også en YouTube-kanal. Hop ind og følg ham. Eller hop ind og subscribe til ham. Det vil sætte stor pris på. Pedersen hvad? Han hedder Pedersen Boys. Altså Boys. Jeg hedder Olli Boy, så hedder han bare Pedersen Boys. Han hedder faktisk rigtig Oliver Legard. Han blev bandet. Han blev hacket. Blev du hacket? Ja. Fik du så mistet alle dine abonnenter? Jeg har intet tilbage. Jeg har engang min YouTube-kanal. Jeg kan ikke engang lave min profil. Men snart så kommer jeg i gang igen. Ja, hop ind og hvad hedder det med... Og så laver jeg bedre content, end jeg havde før. Hop ind og abonner. Det der er meget øv, det var, at Trier Gaming havde abonneret til mig. Hørte de? Ja, og IQ Møder havde også abonneret til mig. Fordi jeg så ham nede i København, og så sagde jeg, eller han var abonneret til mig. Og hvad hedder du? Hvad kommer du til at hedde på din nye YouTube-kanal? Det ved jeg ikke helt nu. Men Skal vi ikke finde ud af det? Skal du ikke hedde Frederik underscore 2014 eller noget? det ved jeg ikke. Eller Det siger vi egentlig, Oliver sammen. Freddy? Frej. Nej. Freddy 216 eller et eller andet. Freddy 2014. Ej, 216 lyder federe. Nej, Freddy 2014. Okay. Ellers så gider vi sgu. Freddy 2014, det kan du hedde. Men I kan ikke søge på det nu, fordi jeg har... Ja, I behøver ikke